så har man jo lige en lille bitte udfordring. Fordi den fjollerik, som engang har pudset den væg, har ikke gjort sit arbejde ordentligt. Så er det blevet torsdag, og det er rigtig dejligt, fordi så ved vi jo nok næsten alle sammen, at i morgen så er det fredag, og så er det weekend. Og så på lørdag, så skal man huske at komme til veterantræf og krammermarkedet. Ja. Og i dag, så har jeg arbejdstøj på igen. Det er så fordi, jeg skal lige have lavet en bitte ting her i værksted, fordi at... Jeg skal nemlig lave et lille stykke specialværktøj, fordi at jeg er ved at renovere en væg inde i vores hus. Og det er sådan en let væg, som er lavet ud af sådan et lægte skelet, og så er der så banket nogle plader på begge sider af det, og så var det næsten fint. Det synes jeg så ikke helt, fordi jeg synes, at dem, der i sin tid har lavet den der væg der, ikke har gjort det ordentligt. For nogle år siden, der lavede jeg den anden side af den der væg der, og fordi på den side af vægen, der sad der sådan noget mærkelig plade, som man kalder for Danatex-plade. Det er sådan noget, det ligner lidt en spånplade, men det er det ikke alligevel. Det er sådan noget meget blødt noget. Og hagen ved det skrammel er, at man kan ikke hænge noget som helst op på det, uden det falder ned. Man skal ikke engang tænke på at hænge en hylde op, eller et skab, og så stille noget tungt i, fordi så går det galt. Så for nogle år siden, der flod jeg alt det der skrammel af den ene side, den der væg der, og bankede nogle krydsfinerplader på, og bagefter nogle gipsplader på, og så blev det så spartlet og tapasseret, og så er det fint. Nu er jeg så i gang med den anden side, og det kunne måske være derfor, at jeg lige har haft nogle krydsfinerplader til at stå hen i værkstedet jo. Og som jeg viste på en af de andre film, så er der kun gipsplader tilbage nu, det vil så sige, det er det ikke helt, fordi der står også nogle krydsfinerplader herovre bagved, fordi at der er nogle år, man alligevel lige var ude og købende krydsfinerplader, så kunne man lige, købe en par stykker ekstra. Fordi det kunne være, at man fik en eller anden genial idé om lige pludselig at lave sådan en mega serieproduktion af redekasser eller foderhus eller et eller andet. Og nu er jeg så kommet til den anden side, der ved der. Og der har man så også gjort, hvad jeg synes er et dumt trick, fordi at der sad kun en gipsplade på. Så det er altså også pillet ned hele møget. Og så er jeg selvfølgelig så sådan en krydsfinerplade på, og jeg mangler kun lige et stykke at sætte på, før jeg er færdig med det. Fordi jeg skal lige sådan helt 100 være enig med mig selv om, hvor jeg skal lave et hul, hvor der skal komme et kabel ud af til en stikkontakt. Men nu skal jeg så lige til at lave lidt forberedelse til at have banket de der gipsplader op på den der væg der. Og så har man jo lige en lille bitte udfordring. Fordi at selvom jeg nu har fået den der væg der til at blive sådan meget tæt på lige med at have sat de der nye krydsfinerplader på, så har jeg en anden hage, fordi at på et eller andet tidspunkt, så er man nødt til at starte inde i et hjørne med sådan nogle gipsplader her. Og en af tingene, som jeg synes, der er træls for sådan nogle gipsplader ved at starte i et hjørne med dem, det er jo, at herude på siderne her, der er de sådan ligesom lige lidt tyndere herinde, end de er inde på den anden plade her. Fordi sådan ligesom, eller på den anden side herinde, længere inde på paden, er de lidt tykkere. Fordi så er der ligesom plads til, at man kan have det der armeringsfis og spartelmasse og skidt og skrammel, sådan de bliver helt lige bagefter. Og jeg synes altid, det er træls at starte med dem der kender der inde i et hjørne, fordi at jeg synes, det er noget bøvl og spartel og sådan noget. Så får man spartelmasse på den anden væg og alt muligt. Men hagen, jeg så har, det er, at den væg, som jeg så skal have de her gipsplader op imod, altså ikke helt lige, og det er så ikke mig selv, fordi det er sådan lidt ud af trit, så er der måske nogen, der vil sige, okay, af med det der pus der, og på med noget nyt, og... Men jeg ved så, at jeg nok ikke selv kan gøre et bedre stykke arbejde, fordi at jeg har faktisk aldrig nogensinde prøvet at pusse sådan ved der. Så derfor så vil jeg så gøre noget andet, fordi når jeg så vil starte i det der hjørne der, så vil jeg tage en af de her helt nye gipsplader, og hugge den over lige på midten her på langs her. Og så vil jeg så tage i den ene halvdel af dem der og slæb den ind i huset og knald den op på vægen, sådan jeg ved, at den her kant her, som så skal støde op mod den næste plade, er helt 100% i vatter. Og så vil jeg så gøre et lille bitte trick ind i det der hjørne der, for jeg er sikker på, at det kommer til at passe rigtig godt, så godt som det nu kan gøre, når det er lidt skævt.
Ja, så fik jeg lige boret tre huller i et stykke træ. Og nu synes jeg så selv, det her det er smart, fordi ja, da, nu har jeg nemlig lavet først bare et stregmål. Og nu boede jeg så tre huller her, fordi nu har jeg så taget en blyant og proppet ned igennem hullet her, og så sidder den så og kigger ud herinde bagved. Nu har jeg så boet tre huller, fordi at det kunne jo være, at det var smart, at man kunne have til at sidde sådan i midten af det her stykke træ. Og det kunne også godt være smart, at man havde sådan, at man kunne starte op i det her hjørne. Og så når man så kommer ned i bunden, så kunne man så flytte blyanten her ned i den anden ende for at komme lidt tættere på. Og nu kan jeg så lige vise her sådan lidt hurtigt, hvordan at jeg synes, det her det er smart. Fordi at nu hvis vi leger, at det her stykke træ er min meget skæve, pudsede væg ind i huset, og jeg så fyrer den her gipsplade op imod den, så kan jeg så tage den her fætter her, og så holde den ind mod vægen, og så kører ned her. Og så kan vægen jo sådan set være lige så tosset skæv, som den har lyst til. Fordi så ved jeg, nu når jeg har tegnet streg her, og har haft den her på her, at så når jeg så kommer ned i bunden der, så hvis jeg ellers skærer, eller saver, eller hvad jeg gør, efter den her streg her, så vil den her plade komme til at passe meget tæt på 100% ind mod den anden væg, når jeg ellers får det lavet klar. Og så kan man så sige, at der er måske en chance for, at det ikke bliver sådan helt 100 præcis, men det gør heller ikke så meget, fordi at der skal lige være lidt luft imellem den her gipsplade her og så vægen, fordi jeg skal lige have plads til at kan lægge en gummifuge her, sådan at det her det ikke revner, fordi at sådan går det næsten altid, hvis man tager sådan en let væg og kører ind imod en betonvæg, og så hvis man bare sparter det og sætter tapet på, fordi sådan en trævæg, den arbejder altid lidt, og så vil det så revne, hvis man bare kun bruger noget sandspartel. Og hvordan ved jeg det? Jo, fordi det har jeg nemlig selv prøvet.